gjort forfærdelige ting. Og det har gjort for at overleve og for at komme hjem til dig og Kar. Hvad er vigtigere end det? At vi ikke mister os selv. Vores hovedperson, det er Esben. Og Esben bliver spillet af Sebastian Jessen. Og jeg må bare sige, jeg lægger mig fladt ned. And action! Det har været en kæmpe gave at arbejde med Sebastian. Han kan godt lide, når han helt fysisk kan mærke sin karakter og sin scene. Så er han en typisk skuespiller, som ikke bare kommer og leverer og går igen, men som æder sig selv op for virkelig at forstå og omfavne og indtage sin rolle for at kunne give det bedste, han har. Und deshalb ist es mir eine große Ehre, hier heute die Nachricht zu überbringen, dass Esben Mikkelsen an die Front zurückkehren wird, sobald er vollständig genesen. Esben, han er tvunget ud i det her, og har egentlig ikke lyst. Altså, han kæmper for et land, som han ikke føler, han tilhører. Jeg dør dernede. Jeg skal være her. Men ja. Jeg beundrer Sebastian enormt meget for den måde, han sådan går til tingene på. Han har en kæmpe åbenhed, som er virkelig dejlig. Fordi det gør, at han er modtagelig over for samspillet på en anden måde. Så det har været virkelig, virkelig dejligt at have den form for sparring med ham. Så vi vil til Marie, så går vi. Og Sebastian har også en måde at takle rollen på. Tror jeg blandt andet, fordi han selv er familiefar. Der tror jeg, Sebastian har trukket på noget. For det virker så ægte, det han gør. Med Sebastian, så da vi først fik ham ind og fik kastet ham ind foran vores kamera, så var vi sgu ikke i tvivl. Altså, der var vores Esben, der var vores hovedperson.